Ja, og så stiller vi om til kuglestødskonkurrencen i Slots Bjergudlejene. Vi har Rikke her, som er den første kaster. Hun er lige ved at varme op, så vi ser, om vi kan få et langt kast her. Der var sgu godt nok noget stød i den der, tror jeg. Lad os prøve at se, om ikke. Ja. Jeg tror, der kommer en ny kompetent. Ja, en meget dramatisk kuglestødskonkurrence her i Slots Bjergby. Jeg tror, vi er nødt til at slutte herfra. Tak for det.